Det her billede er et bemalet relief snarere end et maleri. Slot Møller har fået støbt motivet i en jernplade, som han så har bemalet. Og det er på en måde meget typisk for forskellige kunstneres afprøvning af de tekniske muligheder i den her periode i 1890'erne. For eksempel, at Slot Møller vælger at få støbt kornaksen som relief i pladen, og så ovenikøbet forgylde den, snarere end som LA Ring skabe teksturen og kornaksens virkning med den rene oliefarve. Og forgyldningen er jo en meget karakteristisk ting i det her billede. Og brugen af bladguld til fordel for oliefarve er noget, vi ser hos flere malere i begyndelsen af 1890'erne. Vi finder det hos L.A. Ring, og vi finder det hos Willumsen og Ejner Nielsen og et par andre. Prydrammen har Slot Møller også selv designet, og den er skarp lige præcis til det her billede. Et andet maleri, som til gengæld har en bryderamme, der ikke er lavet til det, men som er meget ældre, og som alligevel passer godt til motivet, er Anna Ankers billede af en begravelse.